Hej, en hilsen herfra. Jeg kom sådan til at tænke på noget, jeg læste forleden dag. Der stod, what's not... Nej, hvad fanden var det nu? What's not wrong? Og så tænkte jeg sådan lidt over det, og hvad det egentlig betyder. At man nogle gange vender tingene om lidt på hovedet, og tænker, hvad er ikke galt? Jeg arbejder med, at man laver taknemmelighedsdagbog, og det kan både være skriftligt, og det kan være inde i sit hoved. Det vil sige, at man hver dag på et tidspunkt, der passer en, tænker på 5 ting, eller skriver 5 ting ned, som egentlig er noget, der er rart, og noget, man er taknemmelig for. I starten så er det store ting, såsom at man har tag over hovedet, man har fået aftensmad, måske ens børn, de har været søde og artige, eller bukserne sad godt, et eller andet sådan, ja, jeg ved ikke om det er en stor ting, at bukserne sidder godt, men I ved sådan, at man, ja, det er sådan lidt nemt at finde på. Og så, hvis man gør det i 5-7 dage træk, jamen så til sidst finder man ud af, at det man sætter pris på, det kan være, at man har fået et dejligt knus af ens barn, eller en sød sms fra en veninde, eller sådan noget. Så jo mere man er opmærksom på, hvad der ikke er galt, jo mere lægger man også mærke til, hvor mange ting man rent faktisk har i sit liv, som man kan være rigtig glad for. Og det er som regel ikke, at man har en hel masse penge i banken, eller man skal 14 dage til Thailand lige om lidt. For mig personligt, så har jeg nogle store drømme, og det er også nogle materialistiske drømme, men det, der betyder allermest for mig, det er egentlig de helt nære ting. Faktisk at få et dejligt kram af min mand, eller en af mine børn, eller have en rigtig god samtale med en veninde, eller egentlig bare have ro i mig selv, at være glad for det, jeg laver, og så mærke den her grundfølelse af at være glad. Og den tror jeg på, at man får mere og mere, hvis man tænker, what's not wrong. Så det var et lille fif til, hvordan du de næste par dage kan tænke lidt over, hvad er ikke galt? Hvad er ikke galt i mit liv? Så god fornøjelse. Vi ses.